Hej folkens. Så laver vi lige en nyhedsvideo med igen lidt af de der ting, som lidt er blevet glemt i julekalenderen, som selvfølgelig også stadig kører, og som vi er rigtig stolte af og glade for, at vi har lavet. Så husk at følge med i julekalenderen. Der det sker en masse gøjl og gak. Jeg vil kort lige vise jer et par ting, som jeg egentlig godt vil slå et slag for, men også lige forklare lidt om situationen og i forhold til nogle ting og sager, som kommer til at ændre sig til næste år i forhold til priser og sådan noget. Det første, jeg vil vise jer, det er sådan set lige den her. Det her er en vandtæt, tosidet flueboks med 8 fantastiske kystfluer i. Den har vi på tilbud lige nu til 199. Så der sidder et par glimmerrejer, der sidder et par sådan noget korb, hvad som rygskjold, lidt polar magnus og et par rejer. Det her er 8 fantastiske fluer til at fiske kysten her hele vinteren i en lækker, fin flueboks, som er vandtæt, til 200 kroner. Det er sgu billigt for 8 fede fluer og en rigtig funktionel flueboks. Så hvis du mangler et par fluer og en flueboks, så er det her et godt bud. Det var den første ting. Den næste ting er den her. Det her er den fedeste fluevest, der findes i verden. Den fik vi hjem på et tidspunkt sidste år, hvor den var helt ny for mig. Og der blev vi simpelthen rendt fuldstændig over ende i forhold til efterspørgsel. Nu har jeg fået et lille parti af dem igen, som jeg forudser også kommer til at gå relativt hurtigt. Det er Fishponds fluevest. Det, som adskiller den her fra mange andre veste, er, lommerne er perfekt designet til de store CF-bokse. Den har virkelig, virkelig mange helt geniale features. Blandt andet sådan en lomme herinde med en ikke 100% vandtæt, men meget vandafvisende lås, som er foret med noget, sådan så at man kan have sin telefon her. Og så er den, hvad skal man sige, man skal ikke bade i den her, så forventer det, at ens telefon ikke har været under vand. Men den kan altså holde til rigtig, rigtig, rigtig meget. Så alt sådan noget godt beskyttet. Perfekt i forhold til at have sin stang stående her henover. Alle detaljer og sådan nogle ting på den her bare lækker. Derudover, så hvis man vender den her om, så kommer der noget af det mest geniale overhovedet. Det er, at den her store lomme har perfekt plads til et net. Kan du ikke lige række mig et net, Stefan? Jeg har lige et her. Og det fungerer simpelthen bare på den måde, at så sætter man det ned der, og så har man fuldstændig styr på sit net. Så er det let og behageligt af vejen. Det hænger ikke fast i grene og alt muligt andet, gøjl og gak. Og der kan altså være et ret stort net. Det her er sådan et net, som vil være fremragende til noget kystfiskeri eller noget den stil, eller havret i åen, for den sags skyld. Det sidder fuldstændig perfekt der. Udover det, så er der et stort rum heromme på bagsiden også, så hvor man kan have sin madpakke eller sin regnjakke, eller hvad det nu måtte være. Den her vest er fuldstændig vanvittigt gennemført, og altså som sagt, den fedeste fiskevest, jeg nogensinde har set. Derudover, så er den lavet så genialt, at den har en hel masse indspændingsmuligheder her, så den findes sådan set kun i en størrelse. Alle, jeg har haft i den her, har kunne passe den. Det er bare et spørgsmål om at trække her, så kan man få den til at sidde helt tæt til. På den måde kan man også udvide den, hvis man fisker for eksempel om vinteren har rigtig meget tøj på, så kan man få den til at passe hele året til alle de forskellige typer af fiskeri. Virkelig, virkelig uhørt lækkert udført, meget, meget, meget funktionelt og meget gennemført. Og det her, det er fiskevesten. Faktisk så var den her så populær, så jeg var nødt til at sælge, for jeg købte en til mig selv, som jeg havde fisket med nogle ture. Men der kom en kunde, som bare ville have den her, og så måtte han skulle få min, fordi der var jo ikke flere på lager. Og sådan er det, kunderne først. Så nu har jeg endelig fået en igen, juhu! Så må vi se, om jeg får lov til at beholde min egen den her gang, eller hvordan og hvorledes det går med det. Men Fishpond Techvest inde på Nordic Anglers. Virkelig, virkelig, virkelig gennemført og fed. Jeg er glad for at få det ind igen. Godt. Det var lige to ting, som vi lige kan snakke om. Jeg beholder den sgu bare på. Den er dejlig. Derudover så er der et par andre ting, som kommer til at ske, som er lidt ærgerligt, og som måske betyder, at hvis man har tænkt sig noget af det, så skal man handle nu. Vi har fået at vide, at Scott Sektorstangen, som jo er, hvad skal man sige, vores absolut mest solgte high-end kyststang, saltvandsstang, den kommer til at stige pris. Nu her koster den 7.699, men fra 1. januar, der koster den her 8.499. Så går du med, hvad skal man sige, en drøm og overvejer at købe sådan en her, så skal du altså slå til nu, fordi fra 1. januar, der stiger den her altså med, ja, det må være 800 kroner eller noget af den stil, 700 kroner. Så lige knap 10%. Det er desværre sådan, det går lige nu. Fragtpriser og alle sådan nogle ting betyder, at rigtig, rigtig mange ting, der er en del waterworks, der er en del alt muligt andet, sagestængerne også lige stedet, som kommer til at stige i nye år. Men altså, frem til den 1. januar, så koster den her stadig 7.699, men fra 1. januar, så stiger den.
Så går du med drømmen, så er det med at få købt sådan en. Det samme gør sig gældende for, for hvad det hedder, Lumis Asquith-stængerne. Både enhånds og tohånds kommer også til at stige omkring 10%. Og det er selvfølgelig ærgerligt, men sådan er det, så en tohånds Asquith kommer til at ligge nogenlunde lige der omkring, hvor sexstængerne også ligger, altså på omkring 11.000. Så ved du skal ud og have sådan en her, og har du pengene stående, så vil jeg da bestemt anbefale dig og ikke at vente for længe, fordi fra 1. januar, der træder de her prisstigninger desværre i kraft, og sådan er det. Samtidig så er det jo også sådan, at hvis du går ind og køber noget af alt det her grej nu, eller i det hele taget bare køber for over 500 kroner, så deltager du i den her kæmpe store konkurrence om at vinde mit setup til Dansk Laksefiskeri, altså en 13-3 klasse 7 Lumis NRX Plus'er, et Einarsson hjul, et line setup, bagline, skydeline, alt det her, og en fisketur. Alle ordre, der er lagt i webshoppen over 500 kroner fra den 29. november frem til den 31. januar, 31. december er med i den her konkurrence. 31. december er med i den her konkurrence. Så trækker vi simpelthen lod om det her sæt, som har en værdi af mere end 13.000 kroner. Plus en madpakke, plus en hel dags guided fiskeri ude ved noget laksevand sammen med mig. Så kunne du tænke dig at vinde den præmie? Så og mangler du alligevel nogle af de her dimser, så er det sgu bare med at komme ind og få købt det, fordi så er du med i lodtrækningen. Vi trækker lod lige på den anden side af nytår. Jeg tror sådan set, det var det, jeg lige ville sige for nu. Tak fordi du kiggede med, og husk, det hele foregår ind på Nordic Anglers. Knak og bræk derude, hvis du skal afsted i julebilen.